Hej. I dag skal vi kigge på øvelsen dæk. Det vil sige der, hvor vi beder vores hund om at lægge sig ned. Jeg vil vise jer, hvordan man starter med at bruge godbiderne med et ledende signal. Kommer her. Kom, Dylan. Vi har vores hunde her i sit. Så tager vi godbiden foran snuden og kører den lige så stille ned på jorden, ned foran hunden, og så trækker vi den en lille bitte smule hen ad jorden. Dygtig. Dygtig. Så får vi den op at sidde igen. Så har vi godbiden her ned foran. Der. Og så trækker vi godbiden lige så stille henad. Dygtig. Det er faktisk den modsatte bevægelse end sit. Når I beder om at sitte, kører I hånden op. Når I beder om at dække, kører I hånden ned. Når jeres hund er begyndt at gøre det her lidt mere flydende, så kan I begynde at putte et signal på, dæk eller læg dig, eller hvad I nu bruger. Bare I konsekvent, at det altid bliver det samme. Signalet skal først komme på i det øjeblik, at hunden rører jorden med sin mave, og benene er nede på jorden. Sådan så den får en forbindelse mellem det ord og den bevægelse. Hvis jeres hund nægter det her, så kig for det første på, øver I det et sted, hvor der er for mange forstyrrelser. Føler hunden sig utryg det sted, hvor I står og træner det her. Det er en meget sårbar position at bede en hund om at lægge sig ned, så derfor så skal det øves et sted, hvor hunden føler sig fuldstændig tryg. Noget andet kan også være, at det er et underlag, som hunden ikke bryder sig om at lægge sig på. Så kig lige på de her ting først, inden I begynder at ændre metode. En anden metode, i stedet for at begynde at lede hunden frem og tilbage, kan også være, at I simpelthen venter på, at hunden selv lægger sig ned i stuen. Så har I godbiderne klar og siger dygtig, når hunden lægger sig. Og ret hurtigt skal I så putte lydsignalet på, at når jeres hund lægger sig ned, så siger I straks dæk, og så godbid. Men det kræver altså, at I holder øje med jeres hunde hele tiden. Jeg håber, at den metode, jeg har vist jer her, virker for jer. Og så vil jeg ønske jer en rigtig god dag. Hej!